kunne åbenbart forestille at være Lille My i dag, men det passer måske også meget godt rent højdemæssigt. Godmorgen venner, kan jeg ikke helt sige. Klokken er 12:30, og jeg er typen, der ikke kan multitask, og derfor ikke har kunne finde ud af at vlogge, fordi jeg også har filmet en reel til Instagram. Velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en solskinsrig dag. Er det ikke bare skønne? Jeg har sådan lidt en praktisk dag foran mig, fordi jeg for det første lige skal have noget frokost, bare lige hurtigt, lige om lidt, inden jeg smutter op og træner. Og så skal jeg simpelthen have fundet en fødselsdagsgave til min far, som fylder 60. Og det er lidt en udfordring for undertegnet, for jeg har ikke haft så meget med ham at gøre. Særligt ikke i mine voksne år, og jeg er jo meget typen, der sådan samler gavekurve med ting, der får mig til at tænke på vedkommende. Heldigvis så har jeg min søster med ombord på team gavefindning, og hun foreslog, at man kunne give ham noget til haven, for det har han altid været ret glad for. Så jeg påtænker, at jeg for det første skal i Amagercentret, bare lige at kigge rundt og se, hvad jeg kan finde til ham. Og så skal jeg cykle ud til et område her på Amager, hvor der både ligger en Plantorama, der ligger en Silvan, der ligger en Harald Nyborg osv. Og se, om jeg kan finde et eller andet. Det er lidt langt. Det er 5 km, og normalt så cykler jeg ikke så langt. Men må ikke det går. Vejret er godt. Jeg kan tage en podcast i ørene, og så overlever jeg jo nok det hele. Så det er simpelthen planen. Jeg tror også lige, at jeg skal have lidt til mig selv. Altså, det, ja. I får se. Det skal nok blive godt det hele. Nu skal jeg i hvert fald bare lige have smurt mig en bolle, og så skal jeg afsted mod fitness. Vi skal jo heller ikke glemme, at vi har Christinas søde sædler. Min veninde, der har lavet en sædel til hver dag i 2022, lige skal jeg åbne. For det giver smil på læben, gør det. Du er stærk, har hun skrevet på den her. Hun er så syg. Og velbekomme, siger så. Hej, hej skat. Seriøst, jeg har været hundeejer i 2 år nu, og det skærer mig stadig i hjertet at gå fra. Hvad så? Hvad sker der? Er I klar? Nu er vi i Amagercentret, venner, og nu må vi se, hvor svært det er. At finde en gave, når man ikke aner, hvad man kigger efter. Hvorfor vidste jeg ikke normalt solgt dem her? Det ville da have sparet mig rigtig mange penge. Men det var jo ikke det, vi kom for, vel, Katrine? Tag det sammen. Jeg ved, min far er meget glad for engle, så det kan være, at han skal have sådan en lille guardian angel med hans fødselsdag til på. Der står den 1. april til de her, der ikke kan se det. Lad os gå et bog i det og kigge, om de har mere. Farhumor føler jeg måske også kan noget. Nu skal jeg også lige huske mig selv på, at jeg skal cykle 5 km ud til de der hobby bygningsforretninger. Og 5 km hjem igen, så jeg skal ikke købe for meget her. Jeg fik det købt lidt, venner, og nu skal jeg på cykeltur. Og selvom jeg er rigtig god til at være dramatisk omkring det, tror jeg faktisk, det er meget godt for mig. For jeg kender simpelthen Amager pinligt dårligt, når man tænker på, at jeg faktisk har boet her størstedelen af mit voksenliv. Så det er nok meget godt, at lige får cyklet lidt rundt og få set mig omkring. Og det kunne også være, at jeg skulle smide jakken, for det er faktisk rigtig dejligt varmt i dag. I made it, venner. Uden GPS endda. Jamen, hvad er det plan? Så er spørgsmålet bare, hvad giver man en far? Jeg har lige brugt en time i Harald Nyborg, fordi jeg overhovedet ikke kunne finde ud af, hvad man gav til en far. Overhovedet ikke kunne finde ud af, hvad man gav til min far. Og så kom jeg i tanke om, at han altid går i træsko. Og så har jeg både måtte ringe til min mor og til min lillebror for at finde ud af, hvad for en størrelse sko han bruger. Og så endte jeg med at gå og snakke med dem, og nu kan jeg slet ikke overskue, at jeg skal cykle hjem med alt det, jeg så endte med at købe. Så nu har jeg købt en is, som jeg lige spiser. Og så er det hjemme. Det var på ingen tænkelig måde meningen, at det skulle tage så lang tid i Harald Nyborg. Altså, det var jo vanvittigt jo. Men nu har jeg fået købt min fars gaver ind. Og det var faktisk ikke, som jeg lige har sagt til Fudde, så svært at lave den der gavekurve med ting, der fik mig til at tænke på, som jeg troede, det ville være. Da først jeg var i gang, så var jeg bare on fire. Og nu skal I se, hvad jeg har købt. Hvis I så min sidste vlog, så har jeg set dem. De her stedmorfrø, jeg har købt til ham, fordi han elsker stedmorblomster. Så har jeg købt 2 af de her havenisser. Og det kan godt være, at I tænker, at det ikke lidt en hadegave, men nu skal I høre her. Min far han havde dem her stående på sådan en bjælke, der var i mit barndomshjem hver jul. 3 kæmpe af sådan nogle her. Så det fik mig bare til at tænke på ham. Og min far han er sådan lidt, hvordan skal man beskrive ham? Spacey er et forkert ord at bruge, og så alligevel ikke helt. Han er en sjov mand, så han er sådan en, der appreciater sådan noget her. Så fik jeg købt sådan et malerlærred med en ramme om, fordi jeg påtænker at male sådan et akrylmaleri til ham. Med, nu siger jeg, gaven også fra Emma, bare lige. Med en baggrund af en strand, fordi min far han elsker stranden. Og da han havde barsel med mig, der tog vi på stranden
hele tiden. Og så vil jeg sådan få futte til at printe en silhuet af en far, der holder en datter i den ene hånd og en datter i den anden hånd, og så skal den så males sådan ovenpå, så det ligner, at det er mig, ham og Emma, der er på stranden sammen. Så den, jeg tænker, at jeg sådan laver basen, altså stranden, i aften, og så vil futte printe det i morgen, så jeg kan sætte det på der. Og derudover så købte jeg et par træsko til ham. Nu siger jeg igen, ikke god trip og røn. Tada, fordi min far kun går i træsko. Og de sidste ting, der har med ham at gøre, tror jeg, at jeg nåede at få vist jer inden i selve Amagercentret. Men jeg købte den her plakat, hvor der står, My dad is better than any otter. Og så er der noget på, så det er en far-joke med ordet far i. Og min far, han har en ting for engle, så jeg har købt en skytsengel med hans fødselsdato på også. Gavebånd og sådan nogle Manila-mærker. Jeg tænkte, jeg kunne skrive små hilsner på fra mig og Emma. Så det var det, jeg købte til ham. Og i og med, at jeg gik rundt i Harald Nyborg så lang tid, som jeg gjorde med blandt andet min lillebror i røret også, så endte jeg også med at hive lidt ting ned i vognen til mig selv. Typisk mig. Blandt andet sådan nogle paletknive, som... jeg ofte bruger, når jeg, nu siger jeg ofte, jeg tror jeg har lavet 4 kulmærker eller sådan noget. Men de var på tilbud til en 10'er for sådan en pakke med mange i. Jeg købte hundehømhømposer, det skal til når man har en hund. Jeg købte de her pensler, jeg købte en hvid akrylmaling, fordi det skal man bare bruge altid hele tiden. Så købte jeg, og det var faktisk en følger, der tippede mig om det, 5 lader, fordi de er sygt billige i Harnibor. Jeg tror jeg gav 70 kroner eller sådan noget for 5 af dem her. Så købte jeg engangshandsker, for de er ret gode at have, hvis man nu skal gøre rent på toilettet, eller hvis man som mig ikke kan klare, når ens hænder de kommer til at stinke løg. Altså sådan, jeg nægter at hakke løg, fordi jeg føler, at mine hænder stinker i flere dage efter. Og så plejer jeg at bruge engangshandsker til det. Jeg fik faktisk også købt de her Swiffer-ting i normal. Jeg fik købt noget malertape, fordi jeg som regel laver sådan en kant rundt om, hvad hedder det, mine malerier. Og så fik jeg købt, det var sådan lidt spontant, og måske også lidt dumt, sådan 2 bruserbomber med eukalyptus, som er sådan nogle, man skal sådan ligge nede i bunden af, hvad hedder det, ens brusebad, og så bliver det sådan, I ved, steamy, spa-agtigt. Så det vil jeg prøve i aften, når jeg lige har lavet noget mad og lavet maleprinsesse. Jeg fik aldrig afsluttet vloggen i går, og det er måske også meget fint, for så kan I lige være med til at færdiggøre det her maleri, som har fået lov til at tørre natten over. Og så har Futte jo været så sød, at han har printet sådan en far to døtre silhuet i 2 forskellige størrelser, for jeg skal lige se, hvad for en der er bedst. Og jeg kan ikke tegne, det kan jeg bare ikke, så sådan, jeg påtænker, at jeg klipper dem her ud og laver et omrids, og så hvad hedder det, maler jeg det sort. For ellers så får vi ødelagt hele maleriet. Og så skal vi have pakket resten af gaverne ind og lige have færdiggjort hele det her projekt fødselsdagsgave til far. Wish me luck. Ender altid med at tage 1000 år for mig at få gennemført de projekter, jeg sætter mig for, selvom jeg regner med, at det kun de tager 5 minutter. Men jeg tror, vi vil være der. Således ser maleriet ud. Jeg har lige måtte, I ved, lave bølgerne eller skummet, eller hvad man skal sige, lidt højere, fordi jeg kom til at male benene rigtig grimme. Så det håber vi lige, vi kan leve med, og at det ikke er alt for grimt, når det tørrer. Og så har jeg fået pakket alle gaverne ind i henholdsvis grønt papir og blåt bånd, blåt bånd, grønt papir, med små noter til og flag. Så håber vi, han bliver glad. Eller, det gør han, for min far, han er typen, der bliver glad, bare man sender ham et kort. Men jeg tror, det var det for den her video. Jeg tænker ikke umiddelbart, der kommer til at ske meget mere. Så jeg vil sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv cykel ned i kommentarfeltet, for den har jeg eddermame brugt meget tid sammen med i den her video her. Og så håber jeg, at I har lyst til at give den her video et like og abonnere til min kanal, hvis ikke I allerede gør det. Og ja, så ses vi forhåbentlig bare i min næste vlog. Meget snart igen. Hej hej.